Jeg vil også sige tak, fordi jeg måtte komme her i dag og, og fortælle lidt om musicalen. Som sagt, så jeg har en baggrund som arkitekt og har de sidste 3,5 år siddet i det, der hedder musicalsekretariatet nede i Roskilde. Og min vinkel på dagens tema, det vil være, hvordan kultur kan bidrage i at bruges til byudvikling. Jeg kommer til at fortælle lidt om visionen bag projektet. Jeg skal lige høre, laver den ikke nogen brag, eller er det bare mig, der hører? Bare mig, okay. Jeg vil fortælle lidt om visionen, og hvordan det hele startede ude på musicalen. Ja, vi prøver. Så vil jeg fortælle lidt om de fysiske rammer for bydelen. Hvad er det, vi startede ud med derude? Og lidt om, hvordan vi prøver at styre udviklingen, eller hvor meget vi styrer. Og så til allersidst vil jeg lige lave en lille opdatering på, hvor langt vi egentlig er nået her på de sidste 3,5 år. Det bliver lidt afbrudt ind imellem, fordi jeg kommer til at skulle skifte mellem nogle præsentationer, men det håber jeg, I kan leve med. Og det første er det faktisk allerede nu. Skal vi se her. Ja, men lad os starte med begyndelsen. Det startede for cirka 10 år siden, hvor ideen om at skabe en musisk og kreativ bydel, den blev startet i et strategisk samarbejde, som hed Musicon Valley. Og det samarbejde, det fandt sted mellem Roskilde Kommune og så nogle af de store kultur- og vidensinstitutioner i byen. Og målet med Musicon Valley, det var at udnytte de her kreative ressourcer, der var i byen, til at skabe vækst. Altså det, som man også kalder oplevelsesøkonomi, og som Roskilde Festival er jo et rigtig godt eksempel på. På et tidspunkt så får man så den her tanke i Musicon Valley, at det her samarbejde også burde forankres fysisk. Altså finde en fysisk ramme, hvor mennesker og viden de kan mødes og udveksle og skabe ting sammen, så man får etableret en form for kraftcenter. Og derfor så begyndte man at indlede nogle forhandlinger med en betonfabrik, som var ved at flytte fra byen på det her tidspunkt. Og i 2003 så køber Roskilde Kommune så hele arealet for 57 millioner. Det her areal det ligger i den sydlige del af byen, det ligger ud mod motorvejen. Men samtidig er det også rigtig tæt på den historiske by og på banegården, så det ligger rigtig centralt i forhold til at være et dybt byudviklingsområde. Området her havde forud for at være en betonfabrik, så har det tidligere været en grusgrav og derefter en losseplads. Så det har været et område, som ikke har været integreret i resten af byen. Det har været meget lukket omkring sig selv. Og det har også været et område, som heller ikke har været integreret i Roskildeborgernes bevidsthed. Og det skulle der jo så laves om på ved at starte det her nye byudviklingsprojekt, som netop var meget, eller som beror meget på at åbne op og invitere folk og aktører med ind i udviklingen. Efter erhvervelsen af området her, så gik man så i gang med at udarbejde en strategi for, hvordan man ville gøre det her arbejde. Og det strategiarbejde, det fandt meget sted i nogle workshops med forskellige aktører og interessenter. Og særligt ved den her strategi, det er, at den kan man sige, udfordrer den mere sådan, traditionelle måde at udvikle byer på. Fordi det strategien blandt andet slog fast, som der også stod lige før, det var, at der skulle ikke være nogen masterplan. Altså man ville ikke lave en færdig plan for området fra starten af, som låste et fast billede af, hvordan udviklingen skulle ske meget tidligt i processen. Derimod så skulle selve udviklingen ske i tæt samarbejde og dialog med forskellige kultur- og kreative erhvervsaktører. En anden ting, som strategien slog fast, det var, at man ville bruge midlertidige aktiviteter til at skabe liv fra starten af. Så man altså ikke gik og ventede på en så at sige færdig by, men at der skulle ske noget her og nu, og man ville bruge de rammer, der var til stede derude. Og det blev til under det, der har været et motto hele vejen igennem, at skabe liv før byen. Og de her midlertidige aktiviteter, det er i vores tilfælde derude, der
betegner vi det som noget, der kan gå fra en enkeltstående event, altså på en enkelt dag, til et lidt længerevarende kulturprojekt. Men det kan sådan set også være en virksomhed, som lejer sig ind i nogle af de her gamle lokaler og har deres virksomhed der i nogle år, indtil der skal ske noget andet. Altså enten at bygningen skal rives ned, eller der kommer nogle andre og overtager den. De midlertidige aktiviteter, de skal også være med til at skabe en viden og en erfaring i det hele taget om, hvordan vi gør det her. Altså, hvordan er det, vi udvikler projekter på Musicon? Så der er løbende en erfaringsopsamling ved at bruge de her midlertidige aktiviteter. Det langsigtede mål, det er, at i 2025, så forventer vi, at hele bydelen er udbygget, færdigudbygget. Det vil sige, at det er en tæt by med kulturinstitutioner, f.eks. Danmarks Rockmuseum skal ligge derude. Vi forventer 2.000 arbejdspladser inden for kultur og kreative erhverv. 650 boliger, der skal være et bydelshus, spillesteder, øvelokaler, værksteder og parker og mange af de ting, vi kender fra andre, andre byområder. Og vi håber selvfølgelig, at det kan ske en skøn blanding mellem en masse nybyggeri og så de her gamle industribygninger, som vi ønsker skal blive i en eller anden form. Så laver jeg lige et hurtigt skift her. Ja. Efter at grunden blev købt, og strategien der blev politisk godkendt i 2007, så gik vi så i gang med arbejdet omkring den fysiske del ude på området, som vi ser et billede af her. Selve bydelen er 500.000 kvadratmeter, det svarer cirka til Holmen. Og en stor del af arealet det er boligblokke, men også nogle store uddannelsesinstitutioner som teknisk skole og handelsskole. På det her areal på 500.000 kvadratmeter, der er 250.000, det vil sige cirka halvdelen af dem, det er selve udviklingsarealet. Og det er dem, vi arbejder med. Og ud af dem, der har vi så 20.000 kvadratmeter gamle haller og industribygninger, som også står til vores rådighed til at gå i gang med. Og måden, at vi er gået til det på, og måden, som vi inviterer forskellige aktører og investorer ind i projektet, det er, at vi dels sender jord til helt nyt byggeri, så omdanner og istandsætter vi mange af de gamle industribygninger til nye formål. Vi udlejer også hallerne til events, og vi tilbyder så også en masse af det her udendørsareal, som der er rigtig meget af, til at man kan lave forskellige midlertidige aktiviteter på dem. Byggemodning og også navngivning af veje og stræder, det er også noget, vi sådan tager løbende, netop fordi vi ikke har en færdig masterplan. Så det sker også i forskellige etaper, ligesom der stod før, så har vi hovedgaden nu, der hedder Raballerstræde, og vi har nogle andre veje derude, der hedder Rampelyset og Vaskgangen, eller Bagtæller, som der også stod her. Selve opgaven med at skabe liv før byen, den har vi grebet an i meget tæt samarbejde med aktørerne derude, ved at istandsætte udvalgte bygninger til specifikke aktørgrupper. Og det kan enten være lejere, eller det kan også være eventaktører, som vi arbejder tæt sammen med at få optimeret den nye bro her. Jeg har blandt andet etableret en scene, hvor vores dansekompagni, der sidder derude, Åben Dans, de laver mange forestillinger, men som samtidig også kan bruges af eksterne aktører, altså folk, der kommer udenfor Musicon, som kan leje sig ind. Så har vi etableret et kunstnerværksted med en forening derude, hvor der både er professionelle og amatører. Og de har løbende udstillinger også i en lille galleri. Der er mange foreninger for unge derude, blandt andet e-sport, som arrangerer events inden for computerspil og halv 12 her. Det er faktisk en af de største haller derude, hvor Roskilde Skate de holder til og laver mange af deres arrangementer. De bygger alt selv, deres ramper og barer og scene, og så holder de rigtig mange fester og koncerter og events der. Så det er en af de ting, som tiltrækker rigtig mange unge fra hele byen ud til Musicon. Derudover så har vi etableret nogle øvelokaler og også en række kontorlokaler for kreative virksomheder. Vi har blandt andet musikbooker og designbureauer og
webgrafikere og den slags virksomheder siddende derude nu. Eventdelen den afholdes primært i de store gamle haller, og her har vi løbende skulle både udvikle, men også professionalisere vores rammer derude, fordi de er stadigvæk meget rå, men de var endnu mere rå, da vi startede. Nogle af de udfordringer, vi har haft, og som vi har kæmpet med at få styr på, det er at i det hele taget at kunne tilbyde strøm, vand. Der er rigtig dårlig akustik i sådan nogle rå betonhaller. Der er ikke meget til at tage lyden. Der har også været behov for at kunne mørklægge til forskellige arrangementer, og specielt sådan noget som opvarmning har betydet, at der er visse sæsoner i løbet af et år, hvor der er ting, der kan lade sig gøre, og vinteren er klart den store udfordring. Og sommeren er jo som bekendt ikke særlig lang i Danmark, så det er nogle af de der udfordringer, som vi har arbejdet med for at kunne tilbyde nogle ordentlige eventrammer. Så det stiller selvfølgelig nogle ret store krav til det erfaringsniveau, som de her eventarrangører skal have for at kunne gå ind i sådan en opgave. Men det har altså vist sig, at der er ret stort efterspørgsel, og jeg tror, at det er også fordi, at vi i de her rammer kan tilbyde nogle andre eventrammer, end man kan andre steder. Altså der er nogle ting, der er mulige i de her rå rammer, som ikke kan lade sig gøre andre steder. For eksempel var der nogen, der skulle lave en stor event, hvor de omdannede en af hallerne til en flyhangar, og det vil sige, så tegnede de en stor landingsbane på gulvet, eller malede. Og det er sådan nogle ting, der kan lade sig gøre, fordi at der ikke er så mange regler omkring, hvad man må og ikke må. Ja, men som jeg sagde indledningsvis, så blev det jo meget tidligt besluttet, at der ikke skulle være nogen masterplan. Men det betyder jo ikke, at der ikke er brug for nogen redskaber. Jeg vil sige, tværtimod har vi brug for nogle andre redskaber til at styre og guide den her proces. Et af de redskaber, det er MUSICON-sekretariatet, som der også meget tidligt i processen blev besluttet, at man skulle have et lille udviklingssekretariat, der sad ude på grunden, og som hjalp aktørerne med deres projekter. Så det daglige arbejde, det er lagt i hænderne på sekretariatet. Vi sidder ude på grunden, og vi arbejder så tæt sammen med de her forskellige aktører og erhvervslejere, og vi har også den indledende kontakt til investorer. Vi er kommunalt ansat, og vi hører under, og kommunaldirektøren har direkte livslinjer dertil. Er den helt tosset? Nå, jeg håber, I har kunne høre, hvad jeg har sagt indtil videre i hvert fald. Og vi samarbejder så også med de kommunale. Blev det ikke endnu meget? Det Og vi samarbejder så med de kommunale afdelinger, som skal stå for rigtig meget myndighedsarbejde. Og vores opgave det er, at vi skal sikre den overordnede vision, at den holder hele vejen igennem projektet og alle de forskellige tiltag, der sker ude på MUSICON. Så skal vi spare og hjælpe aktørerne der, hvor der er brug for det. Og der er det vigtigt at sige, at det ikke er os, der udvikler deres projekter. Altså det er aktørerne selv, som driver projekterne frem og finder finansiering og udvikler deres indhold. Men vi er som sagt en sparring eller som Henrik Jensen sagde før, en coach kunne man måske nærmest tale. Selvom det ikke er det ord, vi bruger, men der ligger måske noget i det i hvert fald. Så finder vi nye lejere og nye bygherrer, og vi står også for at udleje hallerne til de her events og arrangementer og opgradere rammerne hele tiden løbende på, hvad de kan. Et andet redskab, det er den kreative projektguide, som vi har udviklet for nylig, og som er et redskab for os til at understøtte den her dialog, vi skal have med bygherrerne i de forskellige byggeprocesser. Den bruger vi faktisk også til, at bygherrerne får en bedre forståelse for, hvad det egentlig betyder at bygge ud på MUSICON, fordi det er noget andet end at bygge i andre byudviklingsprojekter. Og blandt andet så beskriver den kreative guide, den beskriver stort set alle de faser, man skal igennem for at få et projekt realiseret derude.
Et tredje redskab, det er et byplanlægningsforum, som vi har lavet, hvor repræsentanter fra alle de kommunale afdelinger, som arbejder med Musicon, de sidder. Og det er simpelthen for meget tidligt at få koordineret, hvad er status, hvad er det for nogle udfordringer, vi ser, er der nogle konkrete ting, vi skal have taget hånd om, så vi sikrer, at der er en så hurtig fremdrift som muligt, at tingene ikke drukner et eller andet sted på et eller andet kontor. Når vi så taler kultur i dag, så synes jeg også, det er ret relevant i den her sammenhæng med Musicon, at vi ikke kun bruger kulturbegrebet på det mere sådan oplevelsesmæssige, altså en danseforestilling eller en udstilling, men også at vi lader det rumme i hvert fald begreber for os, som er noget omkring samarbejdskultur. Hvad er det for en udviklingskultur, vi arbejder med? Og i forhold til nogle af de ting, som Henrik snakkede om før, altså, så har vi jo netop ikke haft noget normsæt. Vi har ikke haft en kultur fra starten af, som man kunne sige, det er sådan her, vi gør, vi altid har gjort. Vi har meget skulle finde ud af sammen med aktørerne, hvad er en god måde at gøre det på. Der findes helt sikkert ikke én, men vi har skulle lære hele tiden undervejs at finde ud af, hvordan er det, vi samarbejder, hvordan er det, vi taler til hinanden. Når vi nu er så mange mennesker, som arbejder sammen om at få en helt ny bydel op at stå. Og det er klart, at med den her indbyggede åbenhed, der er i udviklingen af Musicon, så er der rigtig meget til forhandling. Der er rigtig meget dialog, der skal til. Og det kræver nogle helt andre kompetencer end de klassiske fagekspertise, som selvfølgelig også er nødvendige. Der er rigtig mange fagligheder, der skal spille. Men det stiller også nogle krav om noget helt andet, som man kunne kalde altså noget menneskelig rummelighed. At man har nogle kompetencer for at kunne løse nogle konflikter. Man har kompetencer for at kunne tale ordentligt til hinanden, selvom man ikke er enige om ting. Og det er sådan helt banale menneskelige ting, men som virkelig, synes jeg, kommer på spil herude. Og som er også noget, vi begynder at italesætte med alle de folk, der skal være med, at det er altså det, der kræver os at skulle gå ind i sådan en type udvikling. Så jeg synes, det var meget rammende, da Henrik Jensen før sagde eller citerede Sartre for, at de andre er helvede. Fordi det synes jeg faktisk, han er ret i på mange måder. Men det er også et interessant helvede, hvis man kan holde ud til at være, eller man kan holde til at være i det. Så er det faktisk rigtig interessant, og jeg tror, at man... Det har vi i hvert fald sammen med dem, vi udvikler med derude, oplevet, at man lærer en masse nye ting, som man faktisk ikke havde regnet med at gøre tingene på den her måde. Selvom det kan være et stort helvede nogle gange. Ja. Så lidt til sidst her om, hvor vi er henne i udviklingen og hvad der er på vej. Vi har nogle store projekter, der snart ser dagens lys ude ved os. Vi har i to omgange etableret 200 ungdomsboliger, og de fleste af dem er faktisk lejet ud nu. Så åbner der en helt ny park, der hedder Raballerparken her i næste år. Det er sådan, at alt regnvandet ude på Musicon, det skal ledes væk i nogle kanaler, der kører over jorden. Altså det skal ikke ned i kloaksystemet. Og det betyder, at alt regnvandet vil blive opsamlet i nogle store bassiner. Så det her tekniske anlæg, det vil vi så udnytte samtidig til også at lave nogle rekreative muligheder og nogle mere oplevelsesmæssige elementer i den her park. Så det betyder, at kanalerne er designet, så man kan skate i dem, og et af de store regnvandsbassiner bliver også lavet til sådan en skaterbowl. Fordi det er så sjældent, at vandkapaciteten ryger helt derop. Det er måske hver 10. år, og så ville det være rigtig træls at have sådan et hul liggende, som ikke kunne bruges til noget andet end hver 10 år. Så det glæder vi os rigtig meget til, det åbner. Så har vi Rockmagneten. Det er tre store projektaktører, der er gået sammen om at bygge det, vi nok vil betegne som fyrtårnet. Eller det kommer det formentlig til at blive ude på Musicon. Det drejer sig om Danmarks Rockmuseum, Roskilde Festivals hovedkvarter og Roskilde Højskole. Roskilde Højskole er sådan en helt nystartet højskole, hvor de unge de lærer om eventbranchen, og de laver også selv events.
Og de tre, de er så i gang nu, og der er en international arkitektkonkurrence i gang, som faktisk bliver afsluttet her på måneden, og derefter så ved vi så, hvordan projektet kommer til at se ud. Det særlige ved det her samarbejde, det er også, at de tre aktører går sammen om at skabe et bydelshus, hvor de lægger de faciliteter og funktioner ind, som de kan dele, samtidig med, at resten af bydelen også kan benytte sig af det her bydelshus. Og det er f.eks. mødelokaler, eller café, eller en scene, og øvelokaler. Og som sagt, så åbner det i 2014, det er det i hvert fald forventet til. Så er der Pixel Park, som vi ser heroppe. Det åbner om en måned, den 13. i dag. Et interaktivt område for unge ude på Musicon, hvor der vil være både en danser og en gyngeinstallation, som man aktiverer med sin krop. Alt efter hvor meget man bevæger og danser, så kommer der forskellige lydbilleder ud af det. Der kommer også en digital skattejagt rundt på Musicon, som skoleklasser også kan benytte sig af i deres undervisning, og potwalks og en masse mere. Og det er et rigtig godt eksempel på, hvordan vi gerne ser projekter udvikle sig ud på Musicon. Altså initiativet og hele arbejdsgruppen er taget af aktører ud på Musicon, som så også har inddraget forskellige afdelinger af kommunen i samarbejdet, og herunder også Roskilde Bibliotek er også en stor projektpartner i projektet her. Teknisk skole. Der kommer en ny udvidelse af teknisk skole på 4.000 kvadratmeter, som vi forventer går i jorden her i slutningen af året. Og så til allersidst, så arbejder vi med 35 kreative familieboliger med erhverv. Og det er et område, vi har udlagt på Musicon, hvor man har mulighed for at bygge sin egen bolig koblet med sit erhverv. Og det kan fx være et værksted, hvis man er husmed, eller en lille butik, så man så får skabt noget liv i stueetagen, og samtidig også noget sammenhæng mellem det at bo og arbejde. Så den aktivitet bliver synlig også i bylivet. Og der har der været en idékonkurrence i gang, og nu er vi så i gang med at forberede til salg af jord til de her boliger, og er åben også for private henvendelser til det her projekt. Så det er der, hvor vi så er lige pt. Her efter 3,5 års tid. Så når jeg lige at vise en lille film her til sidst. Det er sådan, at vi en gang om året, så afholder vi en aktørfestival, som vi kalder Raballer. Og det er alle aktørerne ude på Musicon, som går sammen om og åbner op og laver en festival, hvor de viser, hvad det er, de laver. Og hvad det er, de har gang i. Og der kommer sådan cirka 3.000 mennesker. Og den her film, den er fra maj, hvor vi havde det sidste aktør.
skal vi hen og lave noget skruerbinder. Så det er rigtig sjovt her.